Mads. Ja, du kan bare gå i gang. Det er en ugle. Det er Danmarks mest fredede dyr. Okay. Hvorfor siger man så altid, at ulejagten er gået ind? Hvad for en jagt? Julejagten. Hej, den der en tungere pastel. Ja, så skal jeg på fjernlæret. Ja, vi fører slet ikke den model mere. Hej, slips. Ja, masser. Den var det. Tak skal du have, lille John. Så er der blødt brød og kaffe nu, hjemme på adressen. Tak skal du have for mig. Tak, Basse. Har du det hævekort med, hva', Tommy? Thomas, vi gider ikke høre det der bare en gang til uden bare. Værsgo. Har du det hævekort med, hva', Tommy? Fuck! Hva'? Nå, men Tommy, du kan da også få frem folk, kan du ikke? Det er mere, hvis du ikke kan, så kan du godt sige det med det samme. Johannes har nået det hver gang, det ved jeg. Han knippede hvem? Dig? Eller mig? Nej, det ved jeg ikke. Det var bare en drøm, ikke? Ej, du skal ikke stå og røge dig her. Pas på, ikke nogen grimme skal løbe afsted med The stars are falling.